dagen. Og så fortsætter Nilen ind i Egypten, og så endelig at løbe ud i Middelhavet. Nilen ser så ud det er fint. Her har I Khartoum. Det løber Nilen ud i Egypten. Afghan. Luxor. Cairo. Og endelig Middelhavet. Området fra Aswan og ned til Cairo, det kalder vi for Øvre. Det er hans smykker og hans guld og hans sølv. En enorm skat havde han med, fordi han levede på et tidspunkt, hvor Egypten var uhyggeligt. Og derfor så var hans yderste kiste, den var det pureste guld. 114 kilo. En guldmaske, som jeg selv kender. Det er også en hernede Giovanni del Sole. Han har jo måske hørt om. Han er meget berømt, eller skulle vi måske snart sige berygtet. Og det vil han i hvert fald gerne fortælle af. Han udgravede hernede med det eneste formål at finde ting, som han kunne sælge, specielt til Britisk Museum. Hans forudsætninger for at udgive sig for at være arkeolog, det var, at han var stærkt medicin. Det mente han måske var det. Så alt hvad han har udgravet, og han har udgravet rigtig meget. Han har blandt andet udgravet Abu-Simbel-templet. Han har også gjort noget samme år som udgravet denne her. Han har også udgravet den midterste pyramide i Egypten. Nej, jeg har ikke taget det endnu. Jeg står der. Nej, ikke det. Du har også der. Du har ikke meget mere mener, du kan. Kom. Jeg har aldrig været ude for meget vand. Nej, det er det. Det var helt vildt ud. Sådan er det jo hele vejen langs Nilen, så det er meget gode udbredelser. Ouvre le pont, parce que le pont ouvre exactement à 6 heures. Et alors on a déjà marché jusqu'à le pont ouvert en plein travers. Et c'est pour cela, avant 5 heures, il faut tout le monde traverser. C'est que des militaires qui restent ici. Voilà, allez-y. Hvor langt ender man til at se de der helt? Ja. Eller hvad? Står der til hovedet derovre? Jo, læs for. Nej, det går
den der kat, som var sådan et hoved, der bare stod. Ja. Skal jeg tage et billede af dig, siger du? He has to kill his uncle. That's why all this stuff he got serious. Kom ind. Kapitaler er de samme som på Æsler. Palmen, lotusblomsten og papyrusblanten. Og papyrusblanten er selvfølgelig nede og lotusblomsten er. Pylonen, den kender I. Ligesom de allerfleste pyloner på ptolemæiske templer, bygget af Ptolemæus Auletiske fluger, fløjtespillere og møsmotor. Den her er jo lidt anderledes, fordi der er en dør ind i pylonen lige pludselig, og døren fører ind til et armes. Kapitalerne er også Hathor. Og når man ser Hathor og Isis afbildning, så er de faktisk afbildet på samme måde. Så er det umiddelbart det der. Isis og Hathor afbildet kvindekrop, og så to horn. Så hvis man skal ind og kigge på, hvem det er, om det er Isis eller dværgene var en meget høj brug af det gamle liv. Når man ser dem afbildet for eksempel gudsmidler og sådan noget, så er det altid dværge, der sidder og passer på skylden. Det var også dem, der var skatkammermester. Men de her bygder, hvis vi går tilbage til gamle rige, mange af dem var ikke ret høje. Hvis nogen af jer kommer på museet i Cairo, så vil I se mange statuer lavet i naturstørrelse. Og en af de mest Det er sådan opmuligt. Det er fordi frem og tilbage, det er lige langt. Ja, det er ikke engang. Vældig langt, det er fint.
Jo, de gør. Ja, så gør de også alle der. Ja. Hvor okserne så trækker de næste sten op på, og så forlænger rampen efter, så man kommer opad. Man har regnet ud, at for at okserne skulle kunne trække de her sten op, så har den her rampe været næsten 1000 meter lang. Så det vil sige, at den er gået den vej, og så langt den andens far, der har bygget det her, så siger Ramses den anden til sine arbejdere, jeg ved godt, det er min far, der har bygget det, men I skal ødelægge hans kartusjes, liste dem ud, og så lav mine kartusjes ind, og I skal hugge dem dybt, for jeg vil ikke have nogen, der stjæler fra mig. Så derfor kan man altid se Ramses den andens kartusjeselskab. Så er der et kirketårn og en kirke, så er der også et bro. Men se, der er en sjov ting her, og det er, at jeg husker, jeg fortalte med Tutmosis den 3., at da han kommer til magten, er han jo møgsur for den her. Undersøgelser har vist, at der er masser af de her snegle, der indeholder de her små orme, som giver sygdommen filaktiose eller bøllevæg. Det er om stillestående vand, og søen her har forbindelse til Nilen. Når der pumpes vand ud nu, så er det vand, man dræner fra templernes fundamenter på grund af bygningen. Ramses den døde tempel, ikke? Kalder man det. Det var ikke kun døde tempel, fordi han brugte templet også som bolig, når han en gang imellem kun til Luxor, og der blev gennemført forskellige fester, og så tog de ophold her. Men det I meget godt kan se på piloten. Conduce prigionieri davanti al Duomo. Questa parte a destra che vediamo alla fine, il premio, come premiava i soldati che ammazzavano più nemici, mentre in questa parte il divertimento. Finita la lotta, finita la guerra. Your second